dejligt ferie her. Med rigtig god service, og det ligger et fantastisk sted tæt på strand og på byen. Og menneskerne er rigtig, rigtig søde. Det er meget familievenligt sted, og vi har et dejligt lille værelse, hvor der passer rigtig godt til os to. Og jamen altså, hvis man har lyst til afslapning, også muligt for at komme ind til et sted, hvor der er by og dejlige strand, og vi snorkel og så videre, så er det her et rigtig godt sted at komme til. Good luck to you. Thank you. You're welcome.